Vi skal kigge en lille smule på, hvordan de her personoplysninger om dig bliver udvekslet, og hvordan du bliver involveret i at godkende, at den her udveksling må finde sted. Det hedder at samtykke. Samtykke, det betyder faktisk, at man godkender. Men det hedder også brugerens informerede samtykke til dataudveksling, hvis man skal være helt præcis. Og det indeholder altså en hel masse, som vi skal kigge på nu, fordi det er meget vigtigt, at du er klar over som bruger, hvilke oplysninger om dig, der bliver sendt hvorhen. Her på figuren har vi nu en institution, det er institution A, som er den blå boble. De har en masse oplysninger om dig, og de skal nu sendes over til tjeneste X. Der er lavet en aftale om, at Wave filtrerer osv., så det kun er de korrekte oplysninger, men inden nogen form for oplysninger bliver afleveret til tjeneste X, vil du altid som bruger blive involveret i godkendelsen af, at det er i orden, at oplysningerne bliver sendt afsted. Så vi har altså en strøm af data, der flyder fra institution A til tjeneste X. Den skal du involveres i. Du skal godkende, at det sker. Der er nogle principper, og der er noget jura i det her, og vi går hurtigt igennem, men der er altså lige noget, I bliver nødt til at vide. Fordi principperne for dataudveksling er, at det skal være gennemsigtigt for brugeren, hvad det er, der foregår. Du skal kunne forstå, hvad det er, der sker. Det skal være legitimt, det skal være i orden, det skal være rimeligt. Så det er altså også noget, man bliver nødt til at kigge på, når man kobler en tjeneste på, og ser, hvad for nogle data skal de have om brugerne. Og så skal der være det, der hedder proportionalitet og rimelighed. Altså en balance imellem, hvor meget bliver der udleveret, og til hvilket formål skal de her oplysninger bruges. Så det er alt sammen noget, vi kigger på, når vi kobler en tjeneste på. Det er ikke noget, vi selv har fundet på det her. EU har det, der hedder et direktiv, som alle lande skal følge, og det er et direktiv, der omhandler beskyttelse af personers rettigheder til behandling af personoplysninger. Så der er altså noget over os. Der er også, hvis man skal være helt højdragende, noget, der hedder menneskerettigheder og retten til privatlivets fred, som selvfølgelig er baggrunden for at man laver de her regler. Så vi skal selvfølgelig som medlemmer af EU gøre, hvad der bliver sagt, og vi har også været med til at lave reglerne selv, så I skal ikke være bange. Det er meget rimeligt, det der foregår. Det, der foregår, er nu, at når du som bruger skal godkende, at de her oplysninger bliver sendt ud af systemet, ud fra den institution, hvor du er logget ind, ja, så skal du godkende det. Og nu skal vi se på, hvordan er det, den her godkendelsesproces skal foregå. Samtykke, altså din godkendelse, det skal være frivilligt. Og hvis vi kigger på manden her, ja, så er det måske ikke helt så frivilligt endda. Der står 3 hærdebrede ældre mænd bagved og sørger for, at han skriver nok under her. Lad os se. Det skal altså være frivilligt. Man skal kunne sige nej. Det skal også være specifikt. Det skal ikke være sådan en blankocheck eller et gummistempel til hvad som helst. Der er et formål. Det skal kun bruges til det. De oplysninger, du vil overføre, skal kun bruges til et enkelt formål. Og så skal det være informeret. Det vil sige, at det skal være forståeligt. Og igen, hvis du kigger på ham, den stakkels mand, der sidder og skriver under her, så er der flere sider, som han skal have læst og have forstået, før han skriver under. Så alt i alt, så kan man sige, at billedet her viser ikke lige præcis ønskesituationen, altså med hensyn til frivillighed, af formålsbeskrivelse og at det skal være forståeligt. Det er ikke helt sikkert i hvert fald. Der er jo et gammelt ordsprog, der siger, at den, der tier, samtykker. Men den gælder altså ikke, når vi snakker om dataudveksling. Der er det ikke sådan her. Der siger vi bare, nej, sådan er det i hvert fald ikke her hos os. Vi skal have orden på sagerne. Så nu kigger vi på nogle konkrete eksempler. At det er frivilligt. Nu står der her. Hvis ikke du samtykker, lukker vi din bankkonto. Og det kan være, at du bare skulle ind og læse din hjemmeside, din e-mail. Det er selvfølgelig forkert. Sådan her skal det ikke være. Der er et andet eksempel her, der siger, samtykker du til at sende et pseudonym, en ikke identificerbar information til Google? Det er helt rigtigt. Det er meget mere i orden, fordi man bliver bare spurgt om, at man skal samtykke, og der er ikke nogen store konsekvenser ved at sige nej. Specifikt, nu skal vi kigge på, hvordan beskriver vi formålet med det her, der skal ske, hvad de her oplysninger skal bruges til. Alle tjenester må få din e-mailadresse. Det er ikke særlig specifikt. Derfor er det også forkert. Lad os prøve at kigge på den næste her. Google vil modtage din e-mailadresse. Okay, så har du et klart billede af, hvor ryger de her oplysninger hen, og oplysninger er selvfølgelig e-mailadressen. Det er den rigtige måde at gøre det på. Informeret. Altså forståeligt. Det skal ikke være sådan en lang disclaimer, som man kender det fra de fleste hjemmesider. Nej, den her, den siger, hvis du ikke lader være med ikke at sige ja, får du ikke adgang.
er selvfølgelig forkert. Vi kigger på den rigtige her. Hvis du ikke samtykker, får du ikke adgang. Det er der til at forstå. Hvis ikke du godkender udlevering af oplysningerne til tjenesten, så kan de desværre ikke give dig adgang. Det er rigtigt. Det er dødbesværligt, hvis man er en institution, og altså sidder inde med alle de her oplysninger, og skulle holde styr på, hvilke samtykker er der givet til hvilke tjenester. Og her kommer Wave ind og hjælper, fordi vi har lavet en central samtykketjeneste. I og med alle data skal passere igennem den centrale grønne kasse, så kan vi også med fuld sikkerhed sikre os, at der ikke bliver sendt nogen oplysninger afsted, uden at brugerne er blevet spurgt. På engelsk hedder det consent, og det er det, der står på figuren her. En del af samtykket, altså den juridiske definition af et samtykke, er, at man også kan trække det tilbage. Og derfor er der også en måde at trække det tilbage på. Den ligger ikke hos institutionerne, fordi man kan jo alligevel aldrig huske, hvor det var, man loggede ind, eller det kan være besværligt. Så det har vi også lavet centraliseret. Så der er en hjemmeside, du kan gå ind på, og så kan du styre alle dine samtykker her. Her er et eksempel på, hvordan det ser ud, når man skal logge ind på en hjemmeside. Vi prøver at holde det kort, og det bliver kortere og kortere med tiden forhåbentlig. Men her bliver der faktisk beskrevet, hvor man er på vej hen. Her er det ordbogen.com, man skal ind på. Så står der, hvad formålet er med dataudvekslingen. Det er at levere en online ordbog, bla bla bla, en masse. Du får altså nogle oplysninger om, hvad det er, det skal bruges til. Og nederst står der så, hvad det er for nogle oplysninger, der bliver sendt afsted. Der er en knap, der hedder ja, jeg accepterer. Der er en lille boks, man kan trykke på, der hedder husk samtykke, så man ikke bliver spurgt fremover. Fordi det er også irriterende at blive spurgt om det her hver eneste gang, og særligt for tjenester, man bruger ofte. Og så er der en knap, der hedder nej, jeg accepterer. Klikker man på nej, jeg accepterer ikke, får man selvfølgelig ikke udvekslet sine data, og får dermed heller ikke adgang. Men klikker man ja, bliver data sendt afsted til tjenesten, og så kan de tage stilling til, om du kan komme ind. Her har vi et billede af samtykkeadministrationen. Hver linje her repræsenterer en tjeneste, som har sin egen dataudvekslingsprofil. Og klikker man på vis attributter, ja, så folder den ud, og så kan man så se, i det her tilfælde er det altså ordbogen.com, og man kan læse både formål og hvilke attributter, der er tale om. Og man kan så fjerne sit samtykke igen. Og det, at man kan fjerne sit samtykke, ja, det er en meget vigtig del, som sagt, af det her omkring de juridiske regler for dataudveksling. Så Wave hjælper altså med at leve op til alle de her juridiske krav, der er, når nu man har tænkt sig at udlevere oplysninger, personoplysninger om brugerne til tjenesterne, som ikke ligger inde på ens egen institution. Og det er meget smart.